Hej og velkommen til. I dag så skal vi smage på en gul thailandsk chili. Vi har begge to et stort stykke og et lille stykke her. Og vi vil nu prøve at smage, hvordan den smager. Skal vi prøve? Så er det hvor tyk den går. Og fra Thailand. Har du smaget den thailandske sødme? Hvordan var Pattaya den her? Mærk hvordan den ligesom med peber, den lige river lidt i siderne. Ja. Den sidder herude. Og så i halsen, lige her. Jeg kan ikke så meget mærke det i halsen. Kan du ikke? Er det mest ude i siderne? Nej, jeg kan ikke mærke det. Nej. Er den slet ikke stærk? Den er god. Ja, den er god. Den er god sød i smagen. Skal vi prøve den? Du kan godt tage et stykke til. Også. Skal du også? Prøv at tygge det der godt så. Skal du ikke også? Jo, det kan du tro. Så tager jeg sådan et her. Så lad os prøve. Nu vil vi prøve at smage. Skal du smage det nu? Ja. Nu kommer den. Nu kan man mærke det lidt mere. Ja, nu er den lidt mere stærk, ikke? Ja. Lige om lidt så topper den, og så forsvinder det faktisk igen, for det er ikke så slemt. Altså de der tidligere, de andre runde nogen der, de er lidt mere stærke. Ja. Se smagen her. Vil I have en til? Nå. Men de her smagen, de er også gode. Ja, vi har en lidt peberfrugtagtig i smagen. Og de er ikke så stærke. Bare vi er tørstige. Åh!